Kan vi ramme 50 følgere? Bare på TikTok. Nå nej, det er ikke TikTok, det er YouTube. Ej, jeg mener, kan vi ramme 50 følgere på YouTube? Det kunne være så cool. Så kan jeg gå live. Na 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 na. Jeg vil på la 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 live. Jeg vil bare så gerne være live. Jeg ved hvad jeg vil have, og det er godt i dag. Så lad mig bare fyre max af. For jeg vil have dig, men hvis du vil være min friend, så lad os bare få max op. For jeg kan godt lide on the spot i dag. For jeg kan godt lide, når jeg fyrer den max af, yeah, yeah. Og jeg kan godt lide at se på de bedste kluns. Og jeg kan godt lide at gøre det med det vunds.